Ja, kom så hen og rør ved noget. Ja. Ja, det er første dag på græs for de 3 af dem. Er det det? Ja. Ham på forrest der, den hvide, den lys, han har meget spændende. De skal nok finde ud af det. Skal jeg hente de andre? kan ikke stå 22. Rør sig ved det. Er det mig, der har? Er det 23.30? Jeg skrev 22.30, ja. Nå, 23.30. Jeg har et protokol over, hvor de er. Se, Linus, nu håber jeg, at han kommer op og sætter mulen på den snor. Ej, hvor skægt. Ja, det er også. Nå, der var der en meget lille en. Det var sådan en lille en. Ham den sorte der, var det ikke ham, vi synes, der var så sød, Morten? Åh, Han var den eneste mørke. han slår tonen an. Han er sådan lidt mere brysig. Han er lidt brøsig, ja. Ja, han er lidt brysig.